dig lige om lidt. Jamen, på vej hjem til mig, eller hvad? Nej, jeg er ude på vej ud til Thomas. Eller Tommy, mener. Sorry. Ja, okay. Ja, men altså det... Jeg snakker med Jan og med Tommy, men hvad fanden sker der? Jan, han... han gik lige langt over stregen nok, synes jeg. Ja, okay. Ja, det kan man så også sige. Det gjorde Tommy måske også, ikke? Men altså... Men jeg brugte en 3 kvarter på at få manden ind i en bil. Tommy var ved at sparke ham i stykker. Hvis jeg ikke havde været der, så havde Jan ligget på sygehuset nu. Ikke? Jeg bruger 3 kvarter på at få manden ind i bilen, hvor jeg kan bare mærke, at Tommy han bliver bare mere og mere pist. Ikke? Og så får vi endelig Jan ind i bilen. Jeg kører ham hjem. Han stiger lige ud af bilen og går lige ind ad sin dør og står ind der og pisser ud af sin hoveddør, sådan så... ja, altså det synes jeg er så flabet. Altså, jeg gjorde min bjørnetjeneste, altså... Jeg kunne lige så godt have været kørt, og så havde han... Det havde ikke været særlig sjovt, altså du ved, ja. Det var meget godt, du fik ham hjem. Men jeg har bare lige haft ham tegnet i telefonen, men... Ja. Så ringede jeg selvfølgelig til Tommy og spørger, hvad der skete, og så siger Tommy, at jeg kunne bare ringe til dig og spørge dig, Ja. Så tænker jeg, så siger jeg til Tommy, at selvfølgelig, så ringer jeg, så vil jeg lige ringe til dig og lige høre, hvad der sker, fordi det, altså, jeg ved sådan lidt af ting, nok. Ja, det kan jeg sgu godt forstå, ja. Men du ved, jeg prøver altid at finde den bedste løsning, ikke? Ja, som jeg sagde til Tommy, jeg synes, at uanset hvad der er på den her måde, uanset om der er noget mellemværende med noget billeder, eller nogle penge, eller et eller andet, så synes jeg, Ja, det er også det, som jeg ligesom prøvede på, men det er ligesom, Jan ligesom ikke helt forstod, jeg prøver også ligesom, altså du ved, ligesom at sige, men, lad os lige sove på den, men det er ligesom om, at Jan han blev ved med at prikke, du ved, altså man skal ikke prikke til en mand, som er op i et felt i forvejen. Jeg kan selvfølgelig godt sætte mig ind i, at Jan han er fuld, men hvis man kan være voksen nok til at drikke sig i hegnet, så er man også voksen nok til at, altså, ikke? Du ved, hvad jeg mener. Men, men nej. Men, men nu så jeg selv hele optagelsen, men i lange og store træk var det altså Jan, der prikkede til hvad kan man sige, ilden, ikke? Fordi han var blevet tilbudt at sove der, han der fået lov at, du ved, med penge, og du ved, altså, og ligesom, du ved, og vente lidt og sådan noget, så sidder han alligevel bare og kalder Tommy for en hvalp, og alt muligt, du ved ikke, og så man kan mærke, når Tommy ligesom har fået nok, ikke, og der Jan, han har bare ikke den der indsigt i andre mennesker, hvornår at deres grænse er nået, og her var grænsen virkelig nået, du ved, så nej, netop, så. Og du ved, ja, selvfølgelig. Ja. Ja, og vi skulle hvad, siger du? Jamen, det kan vi da godt. Ja, jeg går lige ind og sluger lige med dem, så det er da åben for, så. Ja, det vil jeg gå lige ind og sluge med dem. Okay, det gør jeg. Hej. Det er Ronny.
Hej. Det er bare mig. Det er bare mig. Ja, det var godt, at du troede, at der kom en eller anden. Nej, ej.